Her kommer en video med mig og min søster og min bedste veninde, som har totalt grineflip. Au! Legemorder. Nej, min sko. Må du godt tage den anden, hvis du gider. Så får jeg bare tage med. Nej. Så, de får genkendt det der. At vi har surt, så du begynder at græde, eller hvad? Jeg vil bare sige, at jeg elsker det. Ja, det bliver jeg surt der. Jeg er surt der. Tag den nu. Den er med, Thomas Strøm, så kan du ikke sige den tak til. Jeg elsker små kaniner. Små hundevejle. Og jeg elsker den her mikrofon. Jeg er sur der. Og faktisk Tænk engang, at man græder, fordi man griner så meget. Slap af. Har du noget at sige? Jeg var så sur til at begynde at tule af det.